Ja, men velkommen til vores første video, Surprise Bot 6. Bot 6. Mit navn er Andy, det er mig der Flex. Så har vi Slyk som Oliver, og Tarlight som Simon, og så har vi Dupé som er Kevin. Og han er der, når han har lyst. Eller når vi har lyst til at have ham med. Ja. Han er der bare. Han er der bare, ja. Gider du at starte det her? Han er vores pedo i vores liv, så. Jeg gider Simon lige at gøre sig klar. Han har en dreng i skabet. Har du en bud? Ham ud. Hvis I ser en på gaden, der hedder Benjamin, så hold ham skjult for Kevin. Ja. Nå, men i hvert fald. Det to, og hvad er det for en start? Spil her Alien Swarm. Hvad mundrer det? Ja. Jeg moonwalker. Jeg synes lige, jeg startede helt forkert. Er der gav en rygsæk, jeg har, man? Er du sindssygt? Er det ikke om lidt, vi bare bliver boldbold? Det er bare din madpakke, Simon. Nå, for satan. Jeg har et jord på min ryg. Nej, det er dog. What fuck? Og bare følg efter mig, kan og alle banerne ud. Hvorfor ligger der så folk her? Hvorfor ikke? Det var forkert vej. Nej, jeg gjorde det. Ja, det er bare en secret. Secret pass. Har du tænkt mig at skyde den, når vi er ved Simon? Nej. Lad være med at lave friendly fire, fordi så... Ej, Eller tag den der. Så bliver jeg bare skudt. Tag den der. Den tager den over. Jeg tager den. Og Kevin, du bruger dine ting med et. Så tryk på et, så bruger du ting. Du har simpelthen taget flashlight. Ja. Jeg vidste ikke, at jeg kunne tage det. Ordner du døren? Det har jeg gjort. Der står også, den er fyldt. Slår mig igennem. Er du sikker? Oh shit! Der står, den er fuldt noget mere. Ja, men det betyder, at den... Oh my god. Hvad er det? Hvem tog min heal? Oliver, du tog min heal? Hvem tog min heal? Hvad? Var det ikke, der tog dit heal? Hvor blev min heal af? Nej, jeg fik... Der var en eller anden, der tog min heal. Jeg har den der pistol. Bare slå på døren. Pistol. Hvad med? Ej, før Oliver, hvem tog min pistol? Din pistol nu? Jeg tror du med... Nej, min heal. Jamen, jeg synes det her, det går ret hurtigt. Det bugger lidt. Vi venter bare til, at de er udlagt Hvem har taget min heal? Oh my god. Du kan da se, der er ikke nogen, der har den. Det er Kevin? Er det ikke Kevin, der har taget den? Nej. Oh my god. Det er freaky fire, mand. Jeg kan bare høre det. Jeg håber, vores medic er god. Vi har ikke engang nogen medic. Skulle jeg tage en, eller hvad? Det er altid godt at have medic. Nej, det er ikke. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg er i år bare. Det gør alt for hurtigt. What the fuck? Jeg synes, man dør for hurtigt, når man... Jeg løber fra mig. Jeg er lederen. Oh shit! Der må være. Der er kun bare 2, okay. Hvad er det? Jeg går lidt... Hvad laver du? Kevin, hvad laver du? Du fjerner vores sentry gun! Hvad laver du? Har du virkelig fjernet vores sentry gun? Du spasser 21. Hvorfor spiller vi med ham der? Jeg kan dø! Men den døde jeg! Han skød på mig! Fuck dig, Simon. Jeg er blevet mad! Fuck dig. Hvad sker? Jamen, det var meget nemmere. Du vandt. De andre, de døde, fordi du var dårlig. Hvem er de andre? Fuck dig, Simon. Lad være med at skyde mig så, mand. Jeg prøvede sgu da ikke engang at skyde dig. Okay, du spammer op på mig, mand. Nå, tager vi en til. Stod du? Nej. Stod jeg? Ja. Du havde lidt liv, det kan jeg ikke gøre for. Så var Kevin dø. Der er sgu noget dramatisk på. Hvad skal vi sige? Jeg optager 2 baner, og så klipper vi den der, eller? Ja, vi kan jo bare, du kan jo bare sætte dem sammen. Til en video. Ellers tror jeg, det bliver for lidt. Vi ser på det. Ja. Hvad det her elevatorbanen? Okay, men den healer man med hende her. Hvad? Den healer man med hende her. Hvad Kom, hold den der boks. Men fjern den der flashlight. Du har flashlight.
Okay. Ikke engang sagt farvel egentlig. Er det den her? Nej, det er slet ikke, fordi der er sådan en hospitalmærke på eller noget som helst. Okay. Jeg tror, jeg er klar. Nej, den er fyldt med plusser. Okay. Lad mig heal. Hvordan ved jeg her? Du vil Ja, hele ja, lige nu, fordi- simpelthen. Vil du gerne hele nu? Jeg ved, hvordan jeg healer. Er det fordi du ikke har noget liv? Skal man tage Flyt jer nu, mand. Lad være. Hallo. Jeg ramte dig ikke. Du var lige ved. Du prøvede. Ja, netop. Au. Undskyld. Bare Yoda-swag der igennem. Ej, det skal vi faktisk ikke. Lord. Jo. Jeg YOLO-striker allerede, mand. Okay. Ej, problem Okay. med det. Jamen, Hun kan have is nu. jeg vil ikke have en is. Åh, Simmer kunne godt bruge ikke længere. Okay, Oliver kunne godt bruge et hit. Jeg tror heal. Jeg dør. Nej, det gør jeg ikke. Skal vi skæve en replik? Jeg dør! Nej, jeg dør ikke. Er der en, der gider at sætte en heal-ting? A.k.a. Kevin? Ja. Oh, Og værsgo til en eller anden. Hvad fuck fyrede en granat af? Hvem var det, der tog en raketter? ja, det gjorde jeg i hvert fald ikke. Undskyld. Giv mig. Nej. Du tog min heal. Hvor? Den lå på jorden, det var sgu da ikke lige fra din. Jamen. Du havde der en ting på dig. Jeg tror bare, jeg sender en sendegrøn her. Jeg sætter også mig en. Sådan der. Ja, men... Den der alien står bare derovre og venter. Kom så gutter, vi skal lave moonrock herovre. Kom herover. Nej, jeg skal hoppe rundt som en anden idiot. Let's make more. Kom nu, Kevin. Ja. Oh god. Kom nu, gutter. Hvad? Ja. Kevin, kom nu herover. Okay. Fedt Jeg sødt. gerne af, han hopper stadig rundt. Og så kig mod væggen. Jeg stikker af fra jer. Moonrock, bitches. Oh, motherfucker. Mother. Ja. Swarm. Åh! Og jeg har egentlig aldrig forstået, hvorfor det går langsomt der. Hvorfor ikke? Det skal være dramatisk. Mand. Åh, skyd mig. De fuck. Man kan ikke engang slå det. Nå. Så tag det her. Simon, du gik ind foran med lørdag. Så kaster du bare en granat i hovedet på mig. Det er sygt legend, mand. Er du okay? Skal vi ikke tage en i sværdeskræv højre der? Men lidt Åh, shot. Hvad lavede den der? Nej, den ikke. Oh my god. Så langt ud. Den er næsten ikke først skud tilbage. Hvorfor vil du have den? Sensogun. Han ligner en div. Nej. Hvad? What? Simon. Simon? Så Simon han var teamkiller. Simon? Teamkiller. Det jeg siger. Jeg synes også, Simon er en teamkiller. Simon? Det er team. Simon? Clean firing. Det synes jeg er en teamkiller. Jeg er kækket. Du er så nede, du er, mand. Jeg glæder mig. Jeg vil rave dig bare. Dramatisk. Hold du kæft. Okay. Mig og røven skal være dramatisk. Hold din kæft. Hold din kæft.
Jamen, ja. Går ikke så godt. Ja, når du dræber folk, så går det sgu ikke så godt. Jeg synes altid, der er nogen, der dør. Okay, hvad? Hvad skylder det? Det er fandme ikke min. De står bare i vejen. Hvilken bane er det nu egentlig? Okay, jeg kan godt prøve at være medic nu. Jeg siger ikke, jeg er god, men jeg kan godt prøve, for jeg har fået den der pistol nu. Den der. Ja. Nå, er vi klar? Ja. Optager du stadig ikke, eller hvad? Ja. Jamen du... Jeg har bare lyst til at skyde Simon lige nu. Okay, gutter. Vi skal gå sammen, og så skal vi bare løbe. Okay, alle sammen. Hold øje med Simon. Ja, han dræber en. Okay, gutter. Løb! Bare løb! Lad være med at løbe tilbage. Der er ikke andet at sige. I kan kalde mig Starlight. Starlight ved Team Killer. Nej! Åh, nej, Hvad er det, Det er ikke min skyld, det der. Det er ikke min skyld. Er du gal? Det er Tak der for dårligt. den. altså, jeg blev fanget. I ved ikke, hvor mange der er efter jer. Det er derfor, man bare skulle løbe i starten. Okay, gutter. Beskyt mig. Der skal være en ved vinduet. Jeg dør ikke. Jeg dør. Simon dør. Egentlig har du sådan noget på. Hva? Nej! Er du sikker? Oh my god. Jeg tror ikke på dig. Oh. Det var den raping time. Ja, det gik da fint. Hvordan kan jeg overhovedet tage det her? Altså, jeg har bare gjort det bare sådan en lille bitte smule sværere. Man kan da gøre det sværere endnu. Lad os prøve igen. Så lidt egentlig også skal have sindssygt i hvert fald. Kan jeg godt sige. Ah, måske. Jo, så sæt den ved døren. Det kunne være meget smart. Okay, jeg lader være med at røre på dit indstillinger. Det skal ikke være mig, fordi jeg har... Se, den er på avanceret. Man kan da tage den på brutal. Okay. Jeg vil ikke engang vide, hvordan det er. Åh, kom så. Goddammit, kom så. Okay, men kan du ikke tage noget andet, det der? Flashlight lort. Nå, ja, nej, vi tager... Tag helt, fordi det ved jeg, du får brug for. Hvad mundrer det? Okay, gutter, lad være med bare at løbe. Kom, nu. Nej, det er bare løbe, Jamen, jeg synes, jeg går lidt langsomt. Bare Kevin, der fucker det op. Jamen, vi skal jo ikke bare løbe, når der er nogen af os, der er langsomme. Kevin. Og hvad? Altså, ja, ses. Jo, lov. Åh, shit. Gutter, kom nu. Shit, det er fucking boss. Oliver. Okay. Sæt sentrykkeren, Oliver. Jeg har den ikke. Altså, jeg skal jeg er midt. Simon, sæt sentrykkeren ved døren. Oh shit. Okay, hold vinduet, Oliver. Simon! Nej. Nej. Fik du ikke sat den? Ja. Nej. Okay, løb, gutter, løb. Og fik Okay, ikke den vej. Hvad vej? Vi kan ikke komme den. Vi skal den vej. Han har givet komme lidt til at få sig hele. Oh my. Hvorfor er vi så dårlige? Okay. Jeg synes, det er godt nok. Man skal bruge flammekaster til det her, man. Ja. Ja, det er 6. Only me back, man. Men det var alligevel så. Jeg har ikke engang set det. Jeg vidste det. Ja. Ja. Jeg er lidt bedre med. Jeg tror ikke, jeg skulle have gået prestige. Der er så mange raping ting. Se, for eksempel den der i baggrunden. Okay, skal vi tage den endnu nemmere? Det er lige før, jeg ikke engang gider filme så. Kevin er badass nu. Jamen, du har stået først før. Eller ikke før lige der, men før. Ja.